Hej skat, har du haft en god dag? Du har kørt en sele. Ja, der har jeg. Du skal tage din sele på, mor. Fie, det er noget, jeg selv bestemmer. Selvfølgelig er det ikke noget, du selv bestemmer. Jeg synes, det er smadret træls af sele på. Den strammer. Og i øvrigt, så er jeg elitebilist. Jeg har kørt 20 år uden uheld. Tror du ikke gider at køre rundt i en eller anden fucking rullestol? Rap! Rap!